binomialkoefficienten af n,r ved at finde ud af, hvor mange måder man kan vælge 3 elever til 3 forskellige roller ud af 10 elever i alt. Vi vil bruge 2 måder, men når der selvfølgelig er lige mange måder, uanset hvordan vi tæller, vil vi sætte de 2 metoder lige med hinanden til sidst. Ja, som sagt, så var der flere metoder, og første metode, vi har her, der bliver rollerne fordelt direkte fra gruppen på n, som er n elever. Så det vil sige, at vi har n elever, og vi har roller fra 1 op til r. Og første elev, som er n, bliver rolle 1, så bliver det til rolle 2, som bliver n-1, rolle 3, som bliver n-2, og rolle r bliver så til n minus parentes r minus 1 parentes slut, som vi kan lave om til, hvis vi vil ophæve parentesen, så bliver det til n minus r plus 1. Så har vi den anden metode, hvor vi først udvælges r ud af n. Det kan gøres ved binomialkoefficienten af n,r antal måder, hvoraf rolle 1 bliver til r, og rolle 2 bliver til r minus 1, og rolle 3 til r minus 2, og r bliver lige med. Vi har 2 måneder at beregne det her på. Og beregning af n-elever, det gør man ved at sige n gange parentes n minus 1, parentes slut gange med parentes n minus 2, parentes slut, og så de her punktsummer, det er de roller, vi ikke har skrevet ind. Ganget med parentes n minus r plus 1, parentes slut. Og beregning af r-elever, gør man ved at sige binomialen koefficienten af n,r ganget med r fra parentes. Det næste vi så gør er at sætte beregningen af n-elever over for beregningen af r-elever. Det gør vi ved at sige n parentes n minus 1 gange med parentes n minus 2 parentes punktum punktum punktum, som var de roller, som vi ikke havde skrevet ned. Gange det med n minus r plus 1. Og sætte det over for beregningen af r-elever, som er binomialkoefficienten af n,r og gange det med fakulteten af r. I næste trin, ved trin 2, der gør vi så sådan, at vi isolerer, så vi dividerer med r fakultet, hvor vi tager det her r fakultet over på den anden side af lighedstegn, og så bliver det divideret. Ved tredje trin, der ganger vi med n minus r fakultet på begge sider, både tælleren og nævneren. Og i sidste trin, der kan man bare forkorte det lange stykke her til n fakultet, og dermed bliver svaret eller beviset på binomialkoefficienten således bekræftet. Vi har taget udgangspunkt i en tidligere opgave, vi har lavet, hvor vi anvender binomialtest. I opgaven skal vi undersøge, om vælgertilslutning for partiet A har ændret sig. Og hvor det siger, at det viser sig, at 22 ud af de 100 siger, at de stemmer på partiet A. For at vi har fundet vores n og vores p, så har vi fundet i vores opgave ud af, at vores n det bliver til 100, fordi der er 100, der siger, at de stemmer på partiet A. Og vores p er 0,255, fordi det er ud fra vores datasæt, at der er 25,5%, der har stemt på partiet A. For at finde acceptmængden til vores forsøg her, kan vi bruge GeoGebra til at finde vores 2 forkastelsesmængder. Og for at finde den første, trykker man nede på venstre side, hvor man så rykker på trekanten, eller hvad det er, hernede i bunden, hvor vi så kan finde ud af, at den ikke må gå over, vores p må ikke gå over 2,5, så den kommer til at stå på 16, så det vil sige, at vores acceptvægte er fra 16. Tager vi den højre side og tager ligeledes den ned, hvor den ikke må gå over 2,5%. Og det bliver til 35, så vores acceptmængde bliver fra 16 til 35. Og forkastelsesmængden er fra
0-16 på 35 sekunder. Og spørgsmålet det lød på, om vi skulle undersøge vælgertilslutningen for partiet A har ændret sig. Og i og med, at der var 22 ud af de 100, der sagde, at de stemte på partiet, og vi har fundet ud af, at 22 ligger inde mellem vores acceptmængde, så vil det ikke sige, at den har ændret sig. I den anden del af vores matematikrapport, der skal vi præsentere nogle ord, som vi bruger i binomialtesten, og dernæst skal vi vise en af de cases senere. Og det første ord er nulhypotese. Det vil typisk være et forskel mellem de forventede og observerede værdier skyldes tilfældigheder. Og hvis vi ender med at forkaste vores nulhypotese, så vil det være sådan, at vi kan sige, at der er en signifikant forskel mellem forventet og observeret i en nulhypotese. Og hvis vi ender med at ikke forkaste, det vil sige, at vi accepterer den mængde vores nulhypotese, så kan vi sige, at der ikke er nogen signifikant forskel på det forventede og det observerede data. Accept- og forkastelsesmængde bruger vi til at be- eller afkræfte vores hypotese. Vores acceptmængde den der viser, om det tal, vi finder, det ligger inden for den accept, så vi kan bekræfte hypotesen. Og forkastelsesmængden, det er den, hvor vi ikke kan bekræfte hypotesen. Nej, den hvor vi ikke kan bekræfte, det er fede idiot. Det er fint. Nej, det er den, hvor vi ikke kan. Det er selv også afkræftet til, at jeg skal kræfte den. Det er fint. Altså, så er vi kommet til signifikansniveau. Og signifikansniveau, det er den sandsynlighed, som er anvendt til at skelne mellem accept og forkastelse af nulhypotesen. Tak skal I have. Og kort sagt så er at forkaste noget, det er at sige nej, det passer ikke, altså at stille spørgsmålstegn med det. Og når vi snakker om signifikansniveau, så vil man typisk sige, at signifikansniveauet det er på 5%. Det er det nemlig oftest. Det vil sige, at hvis der er mindre end 5% chance for, at man får de observerede data i et datasæt, for eksempel, så forkaster vi hypotesen. Altså sætter spørgsmålstegn med det. Men den her regel, den gælder dog kun, hvis den er sand. Så kort sagt, så kan man sige, at signifikansniveauet, det er risikoen for at forkaste en sand hypotese. Så kort sagt, så kan man sige, at signifikansniveauet, det er risikoen for at forkaste en sand hypotese, altså vurdere, om den er rigtig eller forkert.